Samse sover. Kan vide, hvad de drømmer om? Det er den helt nye Robin Samse sover-kollektion. Den kan fås nu på robinsamse.dk. Oh, hej folkens! Oh, hej folkens! Velkommen til Speeddraw! Med en ny udfordring! I dag skal vi lave en masse spændende ting, fordi samme ulvidende udfordring er, at der altid samme, der ender med at komme med udfordringerne. Så hvis vi burde egentlig ændre på reglerne. Oh my god, det er lidt sejt nu til den der. Men vi burde faktisk ændre på reglerne. Vi burde faktisk gøre, at det er dig, der skal lave udfordringer, og jeg må tegne normalt. Jeg har brug for støttehjul, og du har brug for en eller anden form for fodlænke eller et andet. Et eller andet, der sørger for, at du bliver dårligere, fordi du er sindssygt god til det her spil der. Nej. Jo, du er. Jeg tager dig med i faldet i vores udfordringer, fordi dagens udfordring... Wow, jeg kan faktisk få en plads med den her. Dagens udfordring er, at det vi skal, det er at tegne en kvajnumse i alle vores tegninger. Og selve objektet, der skal tegnes, skal være en kvajnumse. Som I så, hvis det er en muffin, vi skal tegne, så tegner vi en muffin kvajnumse. Hvis det er ost, vi skal tegne, så er det en cheesy ostet kvajnumse. Det er sådan, vi kører den i dag, fordi kvajnumser fortjener al kærlighed til folket. De er så dejlige. Det lyder som noget, jeg ikke kommer til at kunne være god til. Se, der ligger også en kvajnumse i baggrunden. Den kan man også købe på vores shop. Wow! Oh my god, vi skal tegne en ost! Hvad er chancen for, at I nævnte det? Du er en ost! Du er en ost! Oh my god, vi skulle faktisk tegne en ost. Okay, så vi skal tegne en ostet kvajnumse. Forstod du reglerne, søde? Ja. Den skal være ostet. Jeg forstod reglen, vi skal tegne en ost. En kvajnumseost? Vi skal tegne dig. Jeg er ikke en kvajnumseost. Så den, jeg tænker sådan, en kvajnumseost, du ved, det sådan... En kvajnumse har sådan en forestilling om, sådan, du ved, stinker sådan lidt. Så ved, på forhånd. Ja, den stinker lidt på forhånd. Det er bogstaveligt talt en numse, guys. Bamsen, den lugter ikke. Og den er rigtig sød, og den er glad. Jeg vil også gerne prøve at blive bedre til at udnytte layers, for jeg er ikke så god til det. Jeg har også set, de har også det her nice color wheel ting her, de har fået. Ja, de har også set sådan color sets. Ja, color sets, det er faktisk mega fedt, de har fået det. Hey, hvorfor gider den ikke? Hvad gider den ikke? Gider den ikke, vil lade dig vinde? Det er meget fint. Jeg har lagt det på det rigtige layer! Oh my god, de driller helt vildt, de der layers. Jeg har lige tegnet over min tegning. Hvordan ser det der uhyggeligt ud? Hvad for en type ost er din kvajnumse? Jeg ved ikke helt, hvad man kalder sådan en type. Det er i hvert fald sådan en, der har lidt, lidt huller. Oh, skulle seere. I kan nok også godt huske, dengang vi havde kvajnumsespil på mobilen. Det er faktisk virkelig lang tid siden, vi havde det. Der havde vi faktisk en ostet kvajnumseskin. Hvis I gerne vil prøve nogle nye sejspil, så har vi inde på vores Discord, der har vi sådan som Bombermane. Okay, er din ostenumse sødsisk? Ja, det synes jeg faktisk. Lugter den? Jeg glemte også at lave lugtestreger. Åh nej. Hvad er sådan der? Nu er det en god ost. Nej, jeg er til sidste tal. Jeg har ikke set tiden, hvor det går så hurtigt. Yes. No. Fresh cheese. What? Den er fin. Se, den numse. Den, det bliver endnu bedre, ikke? Den stinker. Er dens ansigt også hullet? Ja, det er ikke nice. Ja, det er så creepy. Oh my god, din er nice. Yay, tak. No. Men jeg kan jo ikke give dig så mange stjerner, søde. Så vinder du jo. Ja, præcis. Det er en muffin. Det var det, vi skulle tegne tidligere. Der er en is, og der er en... Det er det der. Og så er der en ost. I love cheese. Det er en wobbly alien, der er i gang med at tage osten. Det er wobbly alien hænder. Okay, nu er jeg lige nysgerrig. Er det der en kat, der er i gang med at spise osten? Eller er det en hårbolle? Det er hårbollen, der er i gang med at spise osten. Vinder! Ikke os! De her, de har ikke nogen smag, dem her. Vi finder en ny lobby. Ja, vi gør. Bedre lobby. Ja. Godt. Ved du hvad? Nu vinder vi. Vinder jeg. En rev igen. Jeg kunne jo ikke finde ud af at tegne en rev i før. Nu skal jeg også tegne en kvajnumserev. Hvordan skal jeg tegne en kvajnumserev? Du kan sagtens tegne en kvajnumserev. Kvajnumser findes i alle former. Kvajnumser er ikke bange for at skille sig ud. Nu tegner vi en rigtig fin kvajnumser. Jeg tror faktisk, den her bliver okay, sådan nem. Ja, sådan lidt skal den have sådan fluffy arme og ben. Eller skal vi måske køre den lidt mere simpel? Den skal have en hale. Sådan en fin hale. Det er virkelig rart, de her layers er kommet til. Så har vi mere tid til at lave sådan. Jeg synes ikke, du skal begynde at bruge layers, fordi så snyder du. Det er ikke snyd! Der er en grund til, at de eksisterer på serveren! Nu må jeg undre mig over, bruger du zoom ind-knappen? Jeg har lige gjort det. Okay. Jeg sad bogstaveligt talt lige og gjorde det. Okay, den er faktisk lidt sød, min. Har du tegnet en sød en?
Okay, jeg glæder mig til at se den. Især fordi jeg synes altid, at sviskeskøj numser ser altid sådan... Jeg kan faktisk synes, de ser sødere ud end mine ofte. Der er faktisk kun et minut tilbage. Jeg har ikke engang lavet... Jeg har ikke lavet ansigtet lige nu. Det er rigtigt. Den skal have en spids snude. Det var jeg faktisk ved at glemme. Ej, nu sej. Den er ikke så pæn igen. Jeg synes, cuteheden røg lidt i den. Og nu ser den mega underlig ud, og jeg vil gerne give den en farve, men det kan jeg ikke. Jeg har ruined dens ansigt. Okay. Jeg prøvede, ikke? Men altså, det jeg håber, min kan gå. Det så pænere ud i hovedet. Nå, det ligner en lille djævel. Det ved jeg ikke. Jeg vil ikke ønske, at det er ræve, vel? Men det ved jeg faktisk ikke, om ræve... Ræve er jo ikke en ret... Ræve er ikke en ret søde. Ræve er en ret søde. Det jeg har ikke lavet tegning. Hvad snakker du om? Det er så... Det var sødere. Den næse, der ser lidt spøjs ud. Næsen ruined total min køjnose. Oh my god. What? Er der en, der snyder herinde, eller sådan noget? Hvad er det der? Det der ligner sådan en rigtig maleri. Hey, yo! Afvinderen er... Du fik... Hey, hvorfor er folk hele tiden forsvundet? Hvorfor lever folk? Hvad er folk for nogle noobs? Folk gider ikke tøj med. Jeg kan godt se, jeg har lidt at kæmpe med. Nej! Elefant! Skal vi tage din... Så skal hader dine udfordringer. Den er mega cursed, den her udfordring. Man kan jo ikke få... Du kan ikke få, du ved, grå nuancer. Du skal bare gå over til blå. Men så har du sådan lidt grålige nuancer. Det skulle da... Det er da ikke... Hvordan tegner jeg en elefantnumse? Den kommer til at se rigtig sød ud, den her. Det er den sjældne race kawaii numse elefantitis. Jeg ved ikke, hvad man skal tegne her. Det er værste, når du questioner dig selv på den måde, så glæder man dig sådan endnu mere til at se, hvad det er, du ender ved. Ej, jeg kan ikke lave en mund på den her uden, det er så dumt ud. Mund ødelægger seriøst min køj numse, den gør. Okay, vi prøver at farvelægge den, så ser vi, om det måske kan hjælpe lidt på tegningen. De bliver ikke sådan, som jeg rigtig regnede med i mit hoved. Jo, altså den ligner en elefant. Altså, jeg gjorde, hvad jeg kunne. Jeg kommer ikke til at få nogle point. Min idé er der. Hold da op, mand. Det ligner næsten mere sådan, du ved, noget på en legeplads. Jo, det ligner sådan en rutsjebane, ja. Ude i en ørken. Med et stykke broccoli. Okay, vi appreciate hvorfor øjnene, hvor meget elefant, den slæger. Elefanten har mega meget slæge i øjnene. Nej, den er så... Den er klædt ud. Okay, den er sød. Det kan jeg godt lide. Munden bliver så rød. Oh my god, jeg hader den her udfordring. Jeg hader den. Hvad kan man lave de her realistiske portrætter? Okay, vinderen er... Wow! Vent, hvad? Den der realistiske elefant. Også dig? Wow. Et æble! Og det lyder faktisk sjovt, fordi de er jo sådan lidt runde. Æble! Hvorfor man egentlig brune farver? Hvis du går over til... Hold op, stop. Jeg har fundet ud af det. Det her det bliver en sød en. Den her tror jeg godt, jeg kan lave sød. Æbler er jo heldigvis nemmere at tegne, så det kan godt gå. Min idé med den her, det er måske også at lave et æbletræ. Fordi... Stop. Hvad? Du skal så stjæle mine idéer. Jeg føler med, at det her kommer til at blive en æblebusk. Af en eller anden grund. Kawainumser hænger på træerne. Vidste I godt det derude? Jeg vidste ikke, de kom derfra. Hvor kommer kawainumser egentlig fra, når jeg ligesom tænker over det? Okay, hvis jeg skal nævne nogle af mine yndlingsæbler, så er det sådan noget, sådan nogle pink lady æbler. Jeg har aldrig troet, at man ville have et yndlingsæble som sådan. Da jeg var lille, så tror jeg havde sagt sådan et grønt æble, men jeg synes faktisk ikke, at grønne æbler er så lækre længere. Jeg synes heller ikke, at grønne æbler siger mig tror, det store. Jeg synes bare, fordi jeg føler altid, at ens tænder får sådan lidt sådan en effekt af det. Det kan jeg godt følge dig i, faktisk. Jeg føler lidt som om, at det ikke er godt for ens tænder at æde. Ej, kan jeg ikke lave sådan et lille bidemærke eller sådan noget? Det kunne være så sødt. Okay, nu laver jeg lidt meget detaljer i forhold til, hvor meget jeg tror, jeg kan nå. Nej. Ja, det ligner ikke, det bliver spist. Ja, jeg nåede det. Den er fin. Det der, det ligner sådan lidt sådan Pac-Man. Sådan like, det er den dark side af æblet. Det er, help, I'm falling down into the abyss. Den var faktisk en sød god, idé. Den kigger mega meget. Det var faktisk en sød idé med et æble, der kigger. den er sød. Den er et lille æble på træ. Okay, den synes jeg faktisk er sødere end min. Yay! Okay, den er også sød. Jeg synes faktisk, din er sødere. Den er også sød. Men jeg skal vinde.
Jeg har faktisk altid synes, at dine kjøjnumser er lidt sødere end mine. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Jeg synes bare, at dine er bare sådan lidt mere. Hvad? Det er en tomat! Det er en tomat, det her! Wow! Jeg kan godt lide, hvordan stilken er mere detaljeret end selve æblet. Det ligner som om, der vokser tre op af æblet. Ja, præcis! Men det er faktisk okay. Vinderen er... Yeah! Wow! Vi begge vandt! Fest! Vi vandt begge to! Yeah! Vi vandt begge med et æble. Så du lige det? Så du det? Vi vandt begge to? Hvad sker der med det? Se, folkens, det der det ansigtet af en dygtig kunstner. Det er det. Det er det, for at se. Det er også. Vi er dygtige. Dygtige kunstner. Se, hvor godt vi ser. En alligator! En alligator? Hvordan laver jeg kvindopse alligator? Hvordan ser en alligator ud? Hvordan laver jeg en sød alligator? Altså, jeg føler mig simpelthen så meget ude af mit S. Fordi det her, det er simpelthen svært at tegne. Jeg føler, det her med at komme til at ligne en drage. Er det ikke noget med, at alligator faktisk er lidt dinosaurer eller sådan noget? De har vist de samme rødder eller sådan noget som en dinosaurer. Det er jo reptiler. Præcis. Jeg kan ikke lave en... Kan jeg numse mund på den her, fordi ellers så kommer det ikke til at ligne en alligator. I'm sorry. Og de har haler også. Du har bare forlag, at det der, det er ikke så langt fra ikke for noget, du vil have tegnet som lille. Jeg kunne faktisk godt lide at tegne monstre og sådan noget som lille. Ja, så det er lige oppe i din boldgade. Åh, den er faktisk... Okay, den er faktisk siddet, den her. Jeg har håb på den her. Den skulle have været med i vores spil. Jeg føler, jeg tegner det samme som dig hele tiden. Det tror jeg også, du kan. Det ser min dumme. Jeg vil gerne have den. Nej, allerede nu! Allerede nu! Jeg er slet ikke... Jeg er slet ikke færdig! Jeg er slet ikke klar! Jeg har ikke engang farvet munden endnu! Wow, tiden gik hurtigt. Den er faktisk ikke helt dårlig. Den er i orden. Den har fire øjne. Det er bedre end det, jeg har lavet. Den har fire øjne. Men derfor får den kun to stjerner. Hvad er det så? Oh my god, vi har haft næsten samme idé. Åh, du manglede arme og benene, men yeah, den er så... jeg mangler arme og ben. Jeg kan lide din detalje med munden til gengæld. Det der? Det er en farveblyant. Det er en farveblyant eller selleri. Det er en asparges. Hvorfor er den kamerasky eller sådan noget? Tør den ikke komme op og kigge på kameraet? Nå, den er genert så. Det er min alligator. Det er en meget sjælden race, den her. Ja. Findes kun en af slagsen, og det er jeg har tegnet. Det er en larve. Den er meget sød, men den er larve. Okay. Diana giver den gas her. Jeg elsker, der er en i spillet, der hedder Jeg er en gammel ged af den. Okay. Altså, jeg vandt jo ikke. Det er så typisk svensk. Jeg bliver aldrig glad for en anden plads. Nej, for jeg vandt ikke. Så du fortæller mig, in the name of Kvainumse, vil du vinde over mig? Ja, jeg kommer til at vinde den her. Gulerod! En gulerod. Er du seriøs? Okay, vi tager en Kvainumse gulerod. De eksisterer også. Okay, jeg tror, jeg har en idé. Jeg tænker, en gulerod må gerne være sådan lidt deformed-agtigt. Fordi det er sådan lidt, ingen gulerødder er ens. Det er altid godt lige at lave Kvainumse-basen først. Og så laver jeg altid elementerne bagefter. Jeg har altid synes, at de der gulerod med lange blade er altid dem, der har set mest lækre ud. Nu gør jeg det. Nu tegner jeg den bedste Kvainumse gulerod. Ja, sådan lidt skal den være under jorden, men det behøver den måske ikke. Ikke hvis jeg også lige skal nå at farvelægge den. Åh, den bliver sød, den her Kvainumse. Det er sådan, at man sådan lige på grænsen, som man godt kan spise. Det er sådan, at man bliver glad for, hvis man finder i sin pose med gulerødder. Ej, jeg synes, den her er meget sød. Og der er heldigvis stadig 20 sekunder tilbage, så jeg er sådan i okay god tid. Er du sikker på din? Nej! Sådan der. Det er okay, den her. Det er okay. Jeg nåede ikke at blive færdig. Det ligner de der Winky Twins. Og de er helt nede i jorden. De er helt nede i jorden. Dem finder du aldrig nogensinde op, dem der jo. De er lige så langt nede i jorden som mine visdomstænder. Åh, ja. Godt, man skulle operere dem ud. Ja. Det ligner Kvainumse, der er faldet ned i jorden og bare smasket sit ansigt ned i jorden. Det mangler at lave dem til en gulerod. Hej, I er. Gulerod, I er. Er det Yoda, vi har på besøg, eller hvad? Hej, gulerod, I er. Det er en gulerod! Det er en peberfrugt! Det er en snackpeber. Det er en snackpeber! Det er en sød snackpeber. Ja, det er godt, det er sidste tegning, det her. Det er rigtig fint, det er sidste tegning, det her. Hvad mener du med det? Ja, det er et stykke pizza. Åh, det er et stykke pizza i jorden! Ja, det er et stykke pizza i jorden. Vil I have den også en nums? Den har faktisk også en nums. Har den også en nums? Den har faktisk en nums. Er folk begyndt at kopiere den? Åh, den er også pæn. Den er faktisk flotte fed. Farver. En stjerne. Ej. Tre stjerne. Ej, det er sådan, man har lyst til at spise. Det er sådan, man får for McDonald's gulerod. Vinderen er... Den er kun på anden plads. Den kom på anden plads. Ja! Men min
er ikke engang færdig. Min er ikke en gulerod. Men du kom da stadig på en anden jeg plads. Jeg kom stadig på anden plads, på trods af det. Ja. Jeg føler lidt, jeg fik lidt medlidenhedspoint der. Hvis du kom på sidste plads, så ville du have været ærgerlig over det. Ja, det havde jeg også. Jeg har også været mega mad over. Jeg har været mega ked af det over. Men ved du, hvad jeg ikke vil være ked af over? Det vil være, hvis du derude, ja lige præcis dig, dig at du derude huskede at like videoen. Og subscribe til Robin Samsø, hvis du kan gå glip af flere speeddraw-videoer. Og det indtaget, hvis du gerne vil se mere speeddraw, så har vi en kæmpe playliste fyldt med speeddraw. Så der masser af, hvor det er fra. Og hvis du sidder og tænker, jeg har en perfekt udfordring til jer, så kan du altid prøve at skrive udfordringen ned i kommentarerne. Kan du være, at vi prøver din udfordring næste gang? Og så ellers, så vil vi bare sige rigtig, rigtig mange tak for, at I så med. Og ja, bye bye!